Så vi kan egentlig starte på stille og roligt og sætte flyvemaskinen op. Ja. Så du kan sætte jorddæmper på. Det er den der, lige præcis. Så kan du sætte galliet on. Batteriet er på. Der er sat på, ja. Lige præcis. Ja. Sætte galliet på. Så kan du sætte de her to window seat, left og right side, den kan du sætte on. De to. Og så over i right. Lige præcis. Den kan du sætte på. Ja. Den der kan du sætte på ground power, så lige verify, at vi power. Det gør vi. Og så kan du sætte den op på APU'en. Der skulle helst ikke være noget. Det er der ikke, for ellers begynder vi nemlig at starte op nu. Så du kan bare lade det stå op i APU'en. Ja. Det gør vi egentlig bare for at verify, at vi er sikre på, at strømmen kommer ind. Ja. Og vi er sikre på, at ikke når vi starter op i den her, at vi lige pludselig får lavet en kortslutning mellem vores AC og DC strøm. Ja. Så du kan sætte fuel pumps på. Alle sammen? Eller nej, bare en enkelt. Ja. Vi skal bare have noget brændstof over den der. Så kan du starte APU'en. Sådan. Sådan der. Så venter vi egentlig bare på, at vi kan se, at IGT'en den stiger. Ja. Exhaust gas temperatur ude bagved, og vi venter på, at der kommer noget strøm på vores APU. Ja. Vi får tildelt Squawk 2000, så du kan sætte 2000 op på vores transponder. Ja. 2000 lige ud. Ja. Det er en default kode, vi bruger. Og så kan du sætte den i only. Det vil sige. Dog, den kan vi deny. Og den der, den skal bare helt over til højre. Lige præcis. Sådan der. Vi starter på bane 27, så flyver vi vest på, og så laver vi et højre drej ud og går en lille smule mod nord op til punktet Vilon 364, inden vi egentlig drejer over østover. Og så flyver vi mod øst til Abino, længere mod øst ud til Tesby-punktet. Det er ved Samsø. Lige præcis, ind over Rosby, vi kalder Borg. Lidt længere mod øst. Trano. Ja. Og så kommer vi et punkt herovre, der hedder der, punkt 638. Det er det sidste punkt, vi har, inden du prøver at dreje tryk mere. Så begynder vi at dreje op igennem Øresund. Ja. Det her det er ruten op igennem Øresund, så kan vi prøve at tage en mere. Det stykke derfra i Vino og rundt der bliver vi vektoreret af Kastrup Tower. Ja. Så der får vi en eller anden kurs. Ja. Der får vi en heading, som vi sætter op, og så drejer vi ind, og så rammer vi vores localizer og vores slideslope, når vi kommer derover. Ja. Det er det planen. Og 264. Den får lige en ordentlig tur her. Jeg sagde det 264? Ja. Den hedder jo bane 27, men den hedder Magnes 264. Ja. Vores hastighed, den har du stået der. Den hedder 145 plus 15. Ja. Så det er den fart, vi skal climbe ud med. Okay. Sådan der, ikke? Og din kurs hedder den samme, 264. 264. Ja. Det er dejligt med sådan en drejeknap. Ja, det kan vi godt lide. Så verifierer vi lige, at vi ikke har nogen flight director på. Jeg har ikke nogen Marston. Jeg har heller ikke nogen. Det har du ikke, så du kan sætte din på, for det er dig, der er pilot flying. Ja. Så skulle din gerne blive grøn, og så går jeg i standby. Ja. Så du er på nu, og jeg er ikke på. Han tager en super lige igennem. Ja, han tog måske. Vi har parking brake on. Ja. Og den må du gerne slippe. Så er det der. Den starter op. Så har vi den der på. Så giver jeg dig lige lidt bleed. Ja. Sådan der. Så kan du starte left engine op. Nå, left engine? Ja. Okay. Sådan der. Så ser vi startvalven åbner. Vi har low oil. Så ser vi den stille og roligt begynder at spole op. Ja. Og hvad ser vi omkring 25? 25, ja. Så kan du trække den ud. Den går så der. Så kommer der noget fuel. Ja. Og så sidder vi faktisk, og du kan se, at den skal låses. Og så sidder vi faktisk også og holder den, indtil den er spolet op på omkring 50. Ja. Det er mere, hvis vi får en fire. Ja. Så kan jeg rive... Så kan du hive ned og sammen. Ja. Den kan du sætte i off. Så ser vi lige, at startvalven den slukker. Det gjorde den der. Ja. Så kan du starte engine nummer 2 op. Vores på off lige præcis. Så går vi lige op og verifier, at vi får... Hvad med den her skal jeg... Den er der bare bestemt. Ja. Så kan du se, om vi har noget strøm på vores generator 1. Det har vi. Og på generator 2. Det har vi også. Ja. Så kan du flikke de her 2 over nu. En af gangen. Ja. Sådan der. Og sådan der. Ja. Så bruger vi nu strømmen fra vores generator. Det vil sige, at du langsomt kan slå vores APU ud, så den kan du bare sætte off. Sådan der. Jeg sætter lige noget strobe light på. Jeg har en grøn og en steady og en strobe. Du skal have en rød steady og en strobe. Ja. Det har du også. Det er i hvert fald ude ved vindene.
lige præcis. Så kan du sætte fuel pumps ned på. Sådan der. Så kan du sætte vores P2 heat på. Yes, vores hydraulics. Det er de 2 midterste. Lige præcis der. Jeg sætter lige noget bleed på herovre. Ja. Og så er det lidt for dig. Det. Sådan der. Og packs er på. De er på auto. Ja. Packs er på auto. Og bleeds er på on. APU bleeds off. Isolation valve i auto. Og recirculation fans, de er i auto. Ja. Så får de noget luft ind til kabinen, ikke? Så de sidder og omkommer af varme. Præcis. Så kan du sætte vores autobrake til RTO. Sådan der. Og så kan du prøve at trykke på six-pass announce-shaderen. Det er den der. Så skal du helst ikke have nogen. Det har du ikke, så kan du tage master caution på den. Så tjekker jeg over hos mig. Og jeg har en anti-ice, og den er associated. Sådan der. Ja. Så er vi egentlig så småt klar til at taxi stille og roligt lodret. Så hvis du sætter taxi light on, sådan der, så løber vi lige hurtigt det hele igennem. Navigations er i nav. Står den i navn nu? Ja, den står i nav. Okay. Så vi har en horisont. Ja. Hvis vi tog den på off, det er klart. så vil den falde. Fuel pumps on. On, closed and guarded. Off. De er set. Normal, closed, on. De her 2 sætter vi i contingency. Ja. Hydraulics on, anti-ice not required, probe on, window heat on, trim air on, bleed systems set, air condition is set, anti-collision light on, strobe and steady, set unchecked, taxi light on. Jeg kalder op til tårnet og beder om en taxikøring. Skal vi ikke gøre det? Jo, jeg gør det. Så kan du lige sparke break. Og så giv noget power, og så prøver at se, om ikke vi kan taxi nu. Ja. Det kunne være dejligt. Ja, det kunne være skønt at få den oplevelse med. Prøv at dreje lige så forsigtigt på den der. Stille og roligt. Nå ja. Jamen, den er god, den virker. Nej, nu. wow. Alt er skønest derovre. Så er det bare ned i den anden jo. Du kender vejen. Ja, det siger du. Man skal lige vende sig lidt til den her tiller. And Scandinavian 456 line on runway 27 and wait. Er det flyvende start, eller? Ja. Vi har lige holdt den i gang. Cabin crew take your seats for departures. For det så kan vi lige sætte transponderen i TRA. Den skal over til lige præcis. Og så verifierer vi lige contingency. Tak, det står de. Skal den... Nej, den skal stå der. Over i contingency. Vi verifierer bare. Ja. First seatbelt sign is on. Transponder is TRA. Flaps is 5. Runway heading is set. Den der flyver vi manuelt. Lad os gøre det. Og så guider jeg dig. Så den her op, vi kigger på. Ja. Take-off thrust, du sætter den op på, den vil være 92 i dag. Den her, jeg har lige verified den nemlig. Så vi skubber den bare op til 92. Ja. Det står 91,3 faktisk der. Og så climber vi op, og så når vi får positive rate, og vi så gear op, og vi kan se, at vi begynder at accelerere op forbi 163, så sætter vi den ned til climb thrust. Climb thrust, den hedder 83. Okay. Og så flyver vi ud med 83, indtil vi når vores cruising højde, som er 18.000 fod. Ja. Okay? Yes. Og så sætter vi cruise speeden, når vi når dertil. Ja. Vi kan sagtens tage den manuelt. Jeg skal nok holde retningen ned ad banen. Ja. Og jeg har sat kabinen kan sætte sig. Så gør vi sådan der. Og så kan jeg køre op. Det kan du godt. 40%. Op til 40, ja. Ja. Se, om de stabiliser sig. Det ser Det gør de. rigtig- Og ser så rigtig trykker du ud. bare frem til 92%. Det er den grønne. Ja. Så er den der take-off thrust is set. Gas speed alive. Kan du mærke, vi er tunge? Ja. Jeg har givet os god vægt på, så du får fornemmelsen af, hvordan det er, når man er tung. Fuld passager. Ja, den juicer fuldstændig op. Vi vejer 76 tons. Ja. Passing 100. Ja, der Så vi ruller os langt. skal køres. Er klar? V1 and rotate. Ja, okay. Den skal trækkes godt til. Ja, vi er tunge nemlig. Ja.
positive rate, you're up. Ja. Så skal du have ramt farten. Det er 164. Så skal du sænke næsen lidt. Det kan du også se på din flight director. Ja. Så ned med næsen lidt, så vi får 164. Men nu skal vi faktisk allerede... Ja, så skal du mere rundt også, ja. Og så når du flaps 5 speeden, så sørg for at holde næsen op. Ja. Så er der flaps 1. Der kommer flaps 1. Flaps 1 now, positive rate and climb thrust set. Ja, nu er jeg lidt oppe i fart. Det her. Det er sgu lidt af et job at flyve manuelt på farten, vil jeg sige. Det går da meget godt. Farten er lige smule lav, det er også, at vi lige skal sænke næsen lidt, for vi climber med 2000 fod. Ja. Sådan der, ja. Ja. Der har du den. Ja. Nå, så kan jeg i hvert fald godt slukke det her. Ja. Og de to næsten ved siden af, kan du også godt tage. Ja, det er... Sådan. Når man Vi er kører over flight level 100, så du kan sætte dem i off. Ja. Og fasten seatbelt sign off. Yes. Så skal vi bare op i vores cruisehøjde, som er 180. Ja. Og så kan du prøve at se, om du kan ramme de 280. Ja. Se, fint vejr vi har fået. Det er fantastisk. Det er det vejr, vi gerne vil have. Ja. Ja. Så er vi ved 30 nu. Så kan vi starte vores descent. Ja. Og vi er klareret ned til at flyve niveau 3.0. Ja. Der sætter jeg lige op. Så skal vi have lidt power. Så skal du power ind. Den kan du stort set sætte ned på 35-40 stykker. Det er der omkring. Og så holder du lige næsen op. Fordi vi vil gerne have farten af den også. Mm. Ja, over på kurs 220. Det kommer til at være meget godt. Ja. Så kan du til at blinke den der. Sådan der. Ja. Lige præcis, så hold næsen oppe. Og vingerne op. Sådan der. Ja. Virkelig godt. Giv dig. Ja. Flaps 15. Og jeg sætter lige en speed ned til dig. Sådan der. Husk din flight direct lidt til venstre. Og løft næsen lidt. Op til den. Sådan der. Perfekt. Så... Kan du do? Take your seats for landing. Hvordan er det? Vi skal næsten have fuld flaps på, ikke? Ja, flaps 30 lander vi nu. Så skal du til højre. Sådan der. Og så bare stille over. Nu flyver vi ned. Så lander vi den. Så snart du har sat den på hjulene, så styrer jeg med fødderne. Ja. Så giver vi fuld power, og du sætter flaps 5. Reverse. Nej, fuld power, Ja. flaps 5, og så går vi rundt igen. Nå, okay. En touch and go. Så er vi touch and go Ja. på den. Er du med på den? Det er jeg. Jeg styrer med fødderne, Ja. du sætter flaps 5, og så giver du en fuld pedal. Ja. Mega flot. Og se, farten den er perfekt. Ja. Hvis du løfter næsen en lille smule, så kommer det sidste fart ned til dig. Jeg er ikke for bange for at tage fat i den, men det er små korrektioner hernede. Ja. Lige de små korrektioner. Flyvemaskinen skal nok komme ned. Det tror jeg på. Og ikke lade dig friste af at fare ned til den her.
have lidt mere fart på, når vi skal lave en go-around på den. Ja. Så, har du den? Ja. Så kigger du bare ud. Så sørger du bare for at lande den. Sink rate. 100. Approaching minimums. 50, 40, 30, 20, 10 minimums. Så, flash 5. Ja. Og så flash 5. Fuld power. Ud så. Har du næsen? Jeg har den. Og press rig. Og V1. Og rotate. Check. Gear up. Scanner 3, 4, 5, 6. We are going around. Press rig. Terrain. Gear up. Holder du den der. Så må vi ikke komme over 3000 fod. Flaps 1. Og så laver vi en visual circling, så du kan dreje til venstre. Ja. Og dreje venstre over. Nu ser vi, om vi kan lave en visual circling til bane 30. Skal vi se, om vi kan lave det? Ja. Godt. Lad os prøve det. Så skal vi bare ikke over 3000 fod. Nå, okay, det er den vej. Den er. Ja, okay, så kan jeg godt se. Så ligger vi Det kan du sagtens ramme. noget skævt, ikke? Har du den der? Ja. Sink rate. Ja, okay. Sink rate. 400. Check. Så har du den. Løft næsen lidt. 300. Ja, det er sgu lidt svært at se, hvor... Altså, jeg skal mere til venstre. 200. Sink rate. 100. Light slope. 50, 40, 30 minimum. Ja, det andet, det var rent manuelt, ikke? Der var jo... Det var jo Alt var manuelt i dag. og kigge. Ja, alt var manuelt. Ja. Men der kan jeg godt mærke, at der... Så kan du sætte der parking brake. Ja. Så ser vi lige, om ikke vi kan få noget ground power på. Der er du der. Ja. Så kan du tage motor 1. Og motor 2. Og de er inde, og de er slået. Yes. Så ser vi lige, at de spoler down. Det gør de der. Så kan du sætte window heat i off og probe heat i off. Positionslys off. Det der er off. Hydraulic kan du sætte electric i off. Det er de to mindste. Lige præcis. Og fuel pumps off. Hele vejen rundt, ikke? Ja. Ja. Og flight director kan du sætte i off. Lige præcis. Begge to. Off. Yes. Off. Ja. Yes. Den er down. Den er down. Den kan du sætte i standby. Den kan du sætte i under. Standby. Det er helt nede på. Det var det. Det er helt nede på. Yes. Den kan være under. Så kan de også komme ind til, så de kan komme ud til den. Fair nok. Ja. Og fasten seatbelt sign kan komme off. Så kan de også komme ud. Den skal bare helt op. Skal den helt op? Ja, lige præcis. Men så står den i, som den skal. Ja. Det er til at flyve igen.